i sæsonen, der bliver spillet i dag på Brøndby Stadion. Får sin første Superliga-start nogensinde i hans karriere i det her lokale derby. Kamp om København. Vinter, hvad kan finde han på her første gang? Han er ind i feltet, ligger en god aflevering derinde til sin Anders Martin Santos. Her er det Henderen, der kommer ind i feltet, kan han komme forbi her, så kan han få afsluttet. Det kan han, der kan få med Henderen her. 5 minutter og 28 sekunder er gået helt præcist. Da svenskeren lige banden ind bag Kelly Olsson. Det er super aflevering af foråret. Jeg tror altså, at han tager den eneste øl. Sikkert. Kul nok at spille videre i Brøndby, så kan jeg godt lide. Stæv rette. Jeg tror, det var Stahl, der lige spillede den her til Hinder. Vissek går på ydersiden af ham. Stæv måske lidt forvirring og sagt noget af Vissek, men det bliver gjort. 2-0 Brøndby. Kaptajnen får også godt at sige. Otøj fejrer det hernede ved Sydtribunen. Og Sækker tager tilbage med støvlen i hånden. Det er sådan det klassiske billeder, vi ser her. Og en meget, meget sikker udløbelse af en 100% chance selvfølgelig også. Men så er hurtigt ind. Og det er selvmål! Det skal du også se en gang imellem, og det har de her. Et indlæg, der lige bliver rettet af Maxsø, som er stærkt og uheldig her. Mindste spiller på banen, Santos, han løber ind i bolden og hovedsøger til, og så selvfølgelig enormt uheldig for Brøndby, men jeg synes, at FCK synes faktisk, spiller udmærket rundt på siden. Så er det farligt spil her, og så er spørgsmålet der. Jeg tror ikke, han gør det med fuldt overlæg her, men det sætter selvfølgelig fuldstændig gang i sagerne. Ikke en af dem, der er god i forvejen, men rammer ham direkte ind i ansigtet, tror jeg. Og der bliver det til, at han får det røde kort. Fald for Mars Hovedkamp. Lad os se her, går op efter den der spiller, den der rammer ham i ansigtet. Ja, det er okay med rødt her, men vi er helt sikre på, at det ikke gør det vildt. Ja, ja. Spiller, der er aftjæret på vej ud af den her kamp. Og så kan vi se, om han nogensinde kommer ind i den. Fint aflevering ind til Vissek, så er der hans 3. Du har været i hvert fald.